Velkommen til den her video. Undskyld for larmen i baggrunden. Det er en laser. Ja. Jeg har sådan nogle minimarkeder. De er faktisk ret gamle. Men så jeg har tænkt mig at klippe op, fordi jeg vil gerne se, hvad der er inde i. Så jeg starter med den her. Undskyld hvis det varmer. Klip så. Og der var sådan noget ud. Der var flamingo inde i sådan en her. Så tager vi sådan en her. Men hvorfor skal det klippes langt ned? Jeg ved ikke, gør jeg skuffet, men der er også flamingo i. Så tager vi sådan en. Den klipper jeg så derop. Det kan jeg nok ikke høre. Flamingoen. Den er på det samme. Der er ikke noget pålægtschokolade der. Mamma har lige tomme. Og en ris. Der var også flamingo i. Så har vi nogle batterier. Helt derned. Det kan jeg ikke. Undskyld hvis der er så dårligt lys, men hvis jeg lænder mig mere tilbage, så bliver jeg helt mørk. Jeg kan simpelthen ikke få den her op. Au for satan. Okay. Ej, okay, der er noget i. Føj, hvorfor skal det her lort være så klistret? Så er den her dynamik ikke klistret. Jeg prøver lige at få batterierne ud. Det er bare et stykke papir, som I kan se. Nu har jeg den her tilbage. Der var bare luft. Jeg kigger lige. Vi har nogle flere. Jeg tager bare noget over. Jeg ved ikke, om I kan høre, hvad jeg siger. Det kan jeg også lige vise jer. Hvis ikke I hørte, hvad jeg sagde, så vil jeg lige vise jer alle minimarkeds. Den er virkelig kvæs. Jeg skal lige have min skraldpose. Det her ud. Jeg ved ikke helt. Har ikke ryddet og godt så meget som muligt. Jeg har lige ryddet op. Og lige har nødt til at gå op, hvis jeg skulle lave den her video. Så min far følger mig nu. Jeg tror, det var alt affald. Nu kan jeg ikke lige finde mere affald. Der var den lidt klip. Jeg vil starte med plastik. Den her cheesy skør med vanilje. Så det var bare en ledning. Så har vi en deo. En solcreme. Og en palmolive. En sæbe-agtig. Så går vi videre til alt det der er pap. Og i plastik har jeg også økologiske æg. Pap-ting. Den lap har jeg en mørk poly.
chokolade, dem har jeg 2 af. Så har jeg sådan nogle her. Jeg tror, det er nogle karameller. Jeg ved ikke, om den her hører til kategorien pap, men der er pap i sådan. Bagpå det er også pap, så ja, den der bliver Så går jeg videre til sådan noget her. Der har jeg faktisk kun 2 ting, men jeg har ret meget af den ene. Så har jeg sådan nogle jasminris, dem har jeg 4 af. Så har jeg de her choco peanuts. Hvad fanden er choco peanuts? Jeg tror, det er ligesom M&M's og jeg bliver ved med at finde ting, jeg har klippet. Det var dog. Nu har jeg en sød fransk lakrids, chips fra vores snacks. Den her, jeg ved ikke, hvordan man kagebar. Jeg tror, det var alt i den her video. Jeg håber, I nåede at se med.